Nu. Hejsa. I morgen der skal vi prøve at lave forflytninger første gang, og for at vi kan det, så skal vi kunne noget omkring naturens kræfter. Vi skal simpelthen tænke lidt ind, hvordan er det nu lige, at naturens kræfter faktisk har indflydelse på, hvordan vi planlægger vores forflytning. Så det den her lille læringsvideo skal, det er, at den skal give jer lige et lille kort intro til naturens kræfter, som vi skal bruge og praktisk bruge i morgen til noget. Og den ene af dem, det er tyngdekraften. Og vi ved ganske udmærket godt, at når vi taber noget, så vil tyngdekraften betyde, at det falder nedad. Og det samme gør en menneske også, når man ligger i sin seng. Så falder vi også ned i madrassen. Og det er helt præcis sådan, det skal være. Hvis vi tager udgangspunkt i mig nu her, så vil det også betyde, at jeg synker ned i sædet, og der vil være nogle steder, hvor der er nogle tyngdepunkter, altså hvor jeg trykker mere ned i madrassen. Det er lige nu her under min numse, og så er der ikke ret meget her, fordi mine ben er højere. Hvis jeg nu lægger mig ned, så vil der være mere tyngde her, for der er jeg tung. Så er der næsten ikke noget i lænden, jeg kan få hele hånden ind. Men til gengæld heroppe omkring skulderbladet og baghovedet, der vil der være trykpunkter. Og de trykpunkter, dem skal vi træne i morgen, og vi skal nødt til at mærke på hinanden, fordi vi skal have det ind i hænderne. Når der er sådan nogle trykpunkter, så vil der også være gnidningsmodstand. For eksempel lige nu her vil mit stoffet på mine kopperbukser og stoffet på sofaen betyde, at det er rigtig svært for mig at glide. Og det er jo uheldigt, hvis vi gerne vil have en borger om at ligge på siden, eller vi vil flytte borgeren i sengen. Så der er vi nødt til at finde ud af, hvor er de der trykpunkter henne, og hvor er der størst gnidningsmodstand, så vi kan eliminere den med en eller anden form for glidningsmateriale. Til gengæld, så er der måske nogle steder, hvor vi rigtig gerne vil hindre, at man kan glide. Det kunne for eksempel være, når man skal have fødderne i. Hvis jeg skulle op og stå på hænderne nu her, så vil jeg også gerne sikre, at mine hænder de står stabilt i madrassen. Eller som nu her, hvis jeg skulle rejse mig fra sofaen, at mine fødder de ikke glider nogen steder. Så er der skråplanerne. Vi plejer sengen, når jeg arbejder med dem, så kan vi køre hovedgaden op og ned. Og vi vil altid glide i den retning, hvor tyngdekraften trækker os. Og det kan vi udnytte ved at lave nogle skråplaner. Og det sidste, det er vækststrangsprincippet. Der er faktisk det eneste, jeg lige kan komme i tanke om, vi bruger den, det er det her, når vi skal have borgeren om på siden. Hvis jeg ligger mig ned, hvis du skulle tage fat i mig og skulle trække mig om i hoften, så ville det være et meget tungt arbejde. Men hvis jeg bøjer min knæ, og så du tager fat i mit knæ i stedet for, så vil du faktisk bare med 2 fingre kunne trække mig over. Og det er selve tanken omkring vækststrangsprincippet. Jo længere væk fra tyngdepunktet vi tager fat, jo nemmere vil det være. Og det er det, vi skal prøve i morgen. Morgen.